Jeg vil gerne præsentere vores 2014-program. Der er en masse gode nyheder. Kom med rundt og kig. Her så er den nye Prisma. 4 meter dyb. Ekstra kraftige megastænger. 32 mm. Særligt behandlet akrylstof. En helt ny modelstof. Vandafvisende. Smudsafvisende. Her har vi Capricol. Et fantastisk rejsetelt. 2,5 meter dyb. Tonede vinduer. God akryl. Praktiske farver. Godt at have med på turen. Helt ny Isabella Annex, 2,5 meter, passer på vores 2,5 meter telte, og på form i akryl, med vinduer, klapper ned over ruderne, god rummelighed og udvidelse af forteltet. Magnum har fået en storesøster, Magnum 2,5, det vil sige 2,5 meter i dybden, hurtigt rejsetelt, fylder kun en del af vognen, nemt at have med, åndbar akryl, rigtig godt telt at tage med på den hurtige tur, weekender og korte ture, hvor man ikke kræver så meget plads. Den sidste nye Universal 360, faceliftet med nye farver, PVC-tag, må meget gerne bruges om vinteren, kraftig stangkonstruktion, kryds ind i taget, og alligevel godt og hurtigt at rejse. Isabella præsenterer her som noget nyt en møbelserie til hele campinglivet, passer i forteltet, lige fra solseng, positionsstol, skamler, indretningsmøbler, skabe, borde, vi har det hele. Tusind tak for det, du kiggede med. Inden længe vil teltene være opstillet ude hos din forhandler. Kør ud og se nyhederne hos campingforhandleren i din nærhed.